fast, og jeg kan også se, at det altså, er så lidt sådan ude, som den anden minut. Det er bare fint, den er. Kan du sætte noget på TV2 News? Nu solgte det stille igen. Men jeg har noget helt godt ved video, hvor politiet kommer kørende ned. Det må så være Nørrebrogade. Der kommer sådan 6 motivbiler ved siden af en anden. Eller sådan 6 salatfade. Ved siden af en anden, som bare stormer det hele forstændigt. Så alt for fedt. Har du set de videoer, jeg har lagt online? Nå, okay. Det var meget fedt. Okay, nu kommer folk den her vej. Okay, jeg tror, jeg skrider igen. Okay, godt hej. Nå, det er meget, der skal være.